Når man er i nisselære, må man bruge sin nissepære, hvis man vil i nissevære. Man skal være en dyreven, vende mus og myre, men først og fremmest skal man være en drillepind med ægte drillesind. Når man driller, er det vigtigt, at man starter lidt forsigtigt, så man lærer at drille rigtigt. Man kan starte med at få uger til at gå i stå. Det er let at lære for en drillepind med ægte drillesind. Kongens øl i kongens tynde, kan man sidenhen begynde, lige så stille at fortynde. Med en kop for julesne, øllet bliver en tynd kop te, så man brygger kun en rigtig drillepind, med ægte drillesind. Man behøver ikke at røre, for at åbne alle døre, bare tag lidt fiskesnøre. Med en lille og en krog, klapper alle kiste dog, det er lige sagen for en drillepind. Alle gode drillepinde, vidnetiden den er inde, til at stoppe og forsvinde. Man må ikke blive sent, det er endnu aldrig sket. Man skal være